Men lys er på vej. Og et batteri består af 8 kanoner, 256 mand og 256 heste. Og der er en masse bønder, der også var befalet til at køre efterkørsel på den vogn, vi ser bagved. Blot de havde synet på det ene øje og førerledet på den ene arm, så måtte de ikke nægte at køre. Våbensystem fra 1834. Et våbensystem, som flåde blev brugt under treårskrigen og i 1864. Og det er så vores mission også at vise, at den gamle danske arbejdshest, at den lever stadigvæk. Det er måske ikke det smukkeste køreteknisk vis, men de lever, og de skal vises frem.
er i kaptajn Lønborgs fodspor. Og det I ser, det er en 12-bundskanon, den bagved. Det er netop en sådan kanon, der var brugt nede ved slaget i 1864. Selve kanonløbet er også det autentiske kanonløb, så det er rent faktisk et kanonløb, der har skudt imod Preussen. Det er sådan, at sådan en kanonekipage er langt kompliceret. Den består dels af motoren foran, der er hestene. Militær forspænding er normalvis 6 heste, men vi har lidt nu tab undervejs. Vi er jo tilbagetrækning fra 1864, derfor er der 2, der er gået ud. Mandskabet er 7 artillerister og 4 træningssoldater. Så der er 11 mands besætning normalt. Og vi kan se, at vi har haft nogle tab. Det er jo skrækkeligt. Det er nogle krig, som vi tabte. Kanonen bagpå, den sidder oven på en lavet. Og det er lavetten, som bærer kanonen. Foran har vi de 2 standarder. Kanonkommandøren til venstre. Artillerist nummer 7 til højre. Artillerist nummer 1 er kanonkommandøren. Tituleres ikke med nummer. De andre tituleres med nummer. Artillerist nummer 2 og nummer 3 sætter på hver sin side af kanonløbet nede på lavetten. Artillerist 4, 5 og 6 sidder på selve forestillingen, hvor vi nu kun har artillerist nummer 6 tilbage. Bag os, der ser I også et militært køretøj. Det er en såkaldt stivvogn, en fastvogn, afhængig af hvor i landet man kommer fra. Det var sådan, at bønderne blev befalet til at køre krigstjeneste. De skulle stille med en vogn, de skulle stille med 2 heste, og de kunne ikke nægte. Man skulle køre bagerst, man skulle sørge for foder til hestene, forage, som det hed dengang i militærsprog, og det er således en foragevogn. Det er sådan, at de fleste styrker de blev sejlet fra Als, da vi tabte det i 28. og 29. juni for 150 år siden. Men der var nogen batterier, som valgte at køre nordpå af vejen, og kaptajn Lønborg var en af dem. Vi prøver de historiske lokaliteter her at følge så vidt muligt hans fodspor. Vi prøver at køre forbi Haderslev, Christiansfeldt, videre op til Kolding og videre til Fredericia. Vi afslutter søndag den 6. med mindehøjtideligheden oppe i Fredericia. Nu slutter jeg med en lille fanfare, trummen, og så er I velkommen til at stille spørgsmål.
Thank you.